Går du i gang med at filme nu, eller hvad? Mm. Bare for sjov. En gang tjekker. Sådan der. Sådan der. Nej, en gang til. Det der, det sidste gang. Sådan der. Nu dernede. Sådan der, Johan. Det var en skæv. Gå væk. Det er filmer jeg. Nej, han klipper fra regnen, at man skal hjælpe skyde af ham. Ja. Lad være for helvede. Lad være. Skud ikke ind, Johan. Lad være for helvede. Nu lige røven. Ikke den der for helvede. Min finger. For helvede. Det er kraftedeme igen, mand. Jeg mener, jeg holder. Nej. Jeg holder. Jeg holder. Kom, mand. Ej. Jeg holder. Han var der haft over fingeren. Hvad fanden I med dit Du rammer lige her. Må skyde dig på foden? Nej. Jeg skyder. Hold nu! Nej, for fanden. Det er ikke sjovt med, når han er skudt dig. Jo. Jeg kan godt høre, du kan sætte den ned igen. Den hold nu. Hvor man skyder først med den der.